Vi vil i denne fremlæggelse analysere nyhedsbrevet Jordens alder af Ken Ham. Og Ken Ham, han skriver det her nyhedsbrev fra en indefra vinkel. Han er indefra religionen, da han er formand for den kreationistiske bevægelse Answers in Genesis. Og ja, det er som sagt et nyhedsbrev, og derfor kan man diskutere, hvem modtageren af den kilde er. Og vi har diskuteret, at det kunne være faktisk 2 modtagergrupper, men også en tredje, som ikke rigtig er en modtagergruppe. Men ja, den første modtagergruppe, det kunne være øvrige kreationister eller øvrige medlemmer af den her Answers in Genesis organisation, da de jo vil modtage et nyhedsbrev, må man gå ud fra. Og ja, den anden modtagergruppe, det kunne være folk af anden tro, som han forsøger at overbevise via sin argumentation, som vi vil komme videre ind på i løbet af fremlæggelsen. Og den tredje, sådan lidt implicite modtagergruppe, vi har kigget på, det var, at i form af hans retoriske virkemidler, sådan, der virker det som om, at det er lidt en enmandstale, og han lidt glemmer, at han rent faktisk taler til nogen, men at det lidt bare bliver sådan en selvsving, så den henvender sig. Ja, på et tidspunkt mister han lidt tråden, og henvender sig måske ikke til så mange andre end sin egen snak. Men ja, det vil vi understøtte senere hen i fremlæggelsen. Og for lige at give et hurtigt resumé af teksten, så handler det om, at han argumenterer for, at der bliver ligesom sat en kamplinje op imellem de gamle jordsfolk og ungjordsfolk, hvor han selv tilhører ungjordsfolk-grenen, selvom han ikke bryder sig om den her titel af at være ungjordsfolk, da han mener, at al diskussion af jordens alder, som er titlen på nyhedsbrevet, er ligegyldig, da det er meget tydeligt og klart står skrevet i Bibelen, hvor gammel jorden er, nemlig den starter ved skabelsesberetningen. Og i løbet af nyhedsbrevet belyser han forskellige sider, men kommer hele tiden frem til, at det faktisk er meget simpelt, hvad den egentlige sandhed er, da det står skrevet i Bibelen, som er Guds ufejlbarlige ord. Af retoriske virkemidler, så benytter han meget begreberne dem og os. Og man kan mærke, at den her tydelige afstand, han gør på, at de gør det rigtige, og det er os, der gør det forkerte. I teksten, jeg har et citat, der står, at kampens linje skal således forestille at være trukket mellem gammeljordsfolk på den ene side, altså den gruppe, der består både af ateistiske evolutionister og af mange konservative kristne, som henviser til det, de kalder videnskaben, og ungjordsfolk på den anden side. Altså her er den tydelige skillelinje, han stiller mellem dem og os. Og han bruger også meget retoriske spørgsmål, og det gør til, at vi bliver overbevist om, at det er ham, der er ret. Der er altså kun et svar, og det er hans, der er det rigtige. Tonen i teksten, den er meget aggressiv. Han bruger udråbstegn, og nogle steder bruger han store bogstaver. Og i teksten er der også nogle religiøse begreber. Titlen er blandt andet den hedder Skabelsesberetningen, og han henviser både til Mosesbøgerne, Paulus og Gud bliver også nævnt. Og derover er der også begreberne ungjordsfolk, det han er, altså dem, der tror på, at jorden kun er få tusind år gammel og gammeljordsfolk. Og det hele handler jo om kreationisme. Ken Ham, han er meget overbevisende i sin måde at skrive på. Han understreger jo flere gange, at mennesket er fejlbart, og Gud er den forvarige. Og det understøtter han blandt andet ved at gå ned i Bibelen, hvor han i 1. Korintherbrev citerer her, at Paulus har sagt, hvis nogen mener at kende noget, kender han endnu ikke sådan, som han bør kende det. Og på den måde sammenligner han det med, at Gud ved, at vi sammenlignet med Gud ikke ved noget som helst. Og vi derfor ikke bør tro, at vi er mere end Gud, og vi derfor ikke bør være tilforladelige til at stå på videnskaben, men i stedet for at betragte Bibelen som den sådan ufejlbarlige sandhed. Og han siger også her, at i samme passage, det bliver nævnt, at Paulus han også advarer os om, at kundskaben gør indbilsk. Og ved den her akademiske stolthed skal vi derfor ligge fra os, hvis man kan sige det sådan. Og han bruger også mange retoriske spørgsmål. Han starter herover siden for hvor står spørgsmål. Hvorfor skulle en kristen dog finde på at tage menneskets fejlbarlige dateringsmetoder og bruge dem til
at påtvinge Guds ufejlbarlige ord en eller anden opfattelse. Og med de her retoriske spørgsmål, så virker han også meget overbevisende. Ligesom at han gentagne gange dykker ned i Bibelen, så er der derfor ikke nogen tvivl om, at han, man kan sige, han har styr på sit stof på en eller anden måde. Så kan man så diskutere, om han er enig, men han er i hvert fald styr på sin side af sagen. Og der er ikke rigtig noget vendepunkt i selve teksten. Man kan sige, i virkeligheden så er der 2 vendepunkter, fordi at der er et vendepunkt, for at han vælger at skrive den artikel, og det lægger han helt op til i starten, hvor han skriver, jeg har lagt mærke til. Og det er den her undren, der har gjort, at han har skrevet artiklen. Og så lægger han gennem artiklen op til, at der skal komme et vendepunkt senere, som vil komme efter, at vi er blevet overbevist om, at det er Guds sandhed, der er den rigtige. Hvor han skriver her, slutter med at skrive, lad os begynde 1998 med at lægge mere og mere pres på vores kristne ledere, så de ser meget grundigt efter, hvordan de forbeholder sig til spørgsmålet om Bibelens autoritet. Hjælp os med at opfylde denne mission, eller reformere kirken. Og det er jo ligesom det, der skal blive vendepunktet efter artiklen. For at opsummere på vores analyse af Ken Hams nyhedsbrev, som hedder Jordens alder, er vi kommet frem til, at hans budskab er, at man skal lytte til Guds ufejlbarlige ord, i stedet for at tro på de videnskabelige dateringsmetoder, som det fejlbarlige menneske har fundet ud af. Han mener, at der kun er én sandhed, og det er Guds ord. Så har vi lavet en perspektivering, som er til teksten Lad tilbage, som er en fiktiv roman skrevet af Tim LaHaye. Og han skriver ligesom den her fiktive roman for at understrege sandheden om ved hans kristne overbevisning. Og på den måde kan man sammenligne det lidt med Ken Ham, som laver det her nyhedsbrev for at komme frem med hans kristne overbevisning.